Vi kører. Ja, hvor skal vi køre hen? Jamen et sted, hvor vi kan lave en 0-80. Et sted, hvor vi kan lave 0-80? Ja. Skal vi ikke lave 0-80 eller hvad? Det må da være muligt. Ja, så skal det sgu da være nede på motorvejen. Ja, for jeg må kun køre 60. Jamen, nå ja. Nej, det er rigtigt nok. No return, baby, on the summer night. The shot of love and the spark of love to be. Stars align and the moon comes down, burn like a granite leaf. Are we leaving on the next train, baby? I do believe. Come on, let's ride this train. Come on. Thomas har lige købt noget, der er for sindssygt, og det er spritnyt og det eneste i Danmark. Og det, jeg vil sige, det er ikke normalt noget, at vi lige snakker så meget om her på kanalen, fordi at, der er måske 12 mennesker i Danmark, der interesserer sig for det. Og jeg er så en af de 12, og så er der ingen andre. Men det her, det er Danmarks allerstørste fejeblad. Koster 6,5 millioner kroner plus moms, og hvis den har en tung sten bagpå, så vejer den 75.000 kilo. Det må den gerne. Og så er det også forresten verdens mest kraftfulde serieproducerede lastbilmotor. Og så er ballet i gang. Den har ikke launch control, vel? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Det er sådan noget, hvor man... det tror jeg faktisk ikke, den har. Yes. Det er... En Scania R 770, det vil sige, at den har 770 dieselheste. 0-100 er nok 5 minutter, og så har den 3700 i moment. Det er faktisk en helt ny V8 dieselmotor, netop udviklet af Scania, fordi den her bil er helt ny. Det er fordi, Scania synes også, ligesom alle andre danskere, at sælerne har det for varmt. Derfor der sparer den her meget brændstof 6% mere brændstoføkonomisk end de tidligere Scania. Og det bringer mig faktisk videre til et brev, som Gran Turismo har fået. Det er et meget langt brev her, men det er fra en, der hedder Arne Knudsen i Glamstrup på Fyn. Og han skriver følgende, og det har noget at gøre med det, jeg lige sagde før. Hvordan kan et seriøst firma som Gran Turismo Cars og jeres såkaldte vært være det bekendt at være så flabet og ligeglad med miljøet? I tænker kun på hurtige biler, der udleder meget CO2. I må være nogle af de største CO2-udledere i Danmark. I burde være mere professionelle. Mere fokuseret på global opvarmning. Og der vil jeg så lige sige, at jeg tror umiddelbart, at Aalborg Portland er større CO2-udleder end Gran Turismo Cars. Men jeg synes, at vi skal fokusere på V8-motoren med 770 heste, som er mere brændstoføkonomisk end de tidligere modeller. Og det kan vi lige gøre nu. Så bliver Arne glad, fordi det er rigtigt. Du har ret, Arne. Man skal være efter dem. Scania skriver, at motoren er godt for fuglene, fordi at den har reduceret indre friktion, den har højere kompression, forbedret efterbehandling af udstødningsgasserne og et nyt kraftigt motorstyringssystem, det man også kalder Engine Management System, EMS. Ja, og det er godt, fordi at sådan en som den her, den kommer til at køre 150.000 km om året. Det er det, de gør. Det gør en lastbil i hvert fald. Så det er godt, at den så kører langt på literen. Hvad kører den så på literen, den her? Omkring 3 på literen. Er det så med at du har en lastbil? Nej, top. Okay. Så jeg vil tro, hvis du hænger noget bagefter, den 2,5. På literen? Ja. Det er mit bedste bud. Okay, men kunden betaler? Det gør han. Okay, så er det lige meget. Det man lige skal forstå, det er, at sådan en lastbil her ikke er beregnet til at køre kattemad til Forborg. Nej, den er beregnet til at trække nogle af de største køretøjer i verden, når de vælter ned i en grøft på grund af en fuld polsk chauffør eller en majtasker, som har for meget korn i sig og ikke kan dreje. Så vælter de. Og så kommer den her og hjælper dem. Må man gerne tænde blinket, når du bare kører rundt så meget sammen med mig her? Må man gerne prøve det? Nej. Må man virkelig ikke det? Nej. Det må man virkelig ikke. Det er ikke meget... det blå. Nej, det er mere hornet og alt det der. Kan det sige noget? Nå. Der er kun 170.000, der ser det. Ja. Men det må man faktisk ikke. Nej, det må man faktisk ikke. Det er for kedeligt. Ja. Man kan bruge det her en horn. Det er fave.
Er det ekstra udstyr det der også, eller hvad? Ja, altså det er jo tilvalgt med horn på taget, og så er det, i stedet for to, så er det bygget ud til fire. Det var fedt. Men blink, det må man ikke. Nej. Kan man få meget store bøder? Ja, det kan man, og man kan få inddraget sine udrykningstilladelser, hvis man misbruger det. Okay. Det gør Thomas ikke, kan vi se her. Det gør han ikke. Nej, det gør han faktisk ikke. Jeg havde nok gjort det, fordi jeg synes, det var meget fedt, men det er nok derfor, jeg ikke er i det job, du er. Måske. Det her, det er ligesom at sende mig ind til en japansk eksamen, hvor alt foregår på japansk. Jeg ved ikke en skid. Det der sådan, det er motorkraftudtag og gearkassekraftudtag. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Det er noget, man sætter til, når man skal bruge hydraulikken på kranen. Det forstår jeg heller ikke. Nej. Men, don't push it. For at kranen kan løfte og gøre det, den skal, skal den bruge olietryk, hydraulik. Og der tænder man for to pumper, okay, som motoren så trækker rundt og laver olietrykket. Men hvorfor er det ikke bare automatisk? Hvorfor kan den ikke bare selv finde ud af det? Det ved jeg kræfterne ikke. Nej. Og det er derfor, at den store Thomas, meget høj mand, ikke så meget hård, han forklarer alt om skabet. Og det andet. Nu. Yes. Er det godt? Tak. Hej. Det er en Scania 770R. 10x4-6 hedder den. Og det har noget med akselkombinationen at gøre. Og så er den monteret med Europas største bjergningskran, en 75 tons Century Rotator. 1075 SHHU hedder den, helt præcist. Hvor mange af dem er der i Danmark? Der er ingen, kun den ene. Du fortalte omkring alle dine detaljer herinde, så det du har gjort, bare lige for at gentage det igen. De her røde små nuancer, du har her, det er dig, der har valgt dem selv. Ja, det er en V8-pakke Scania sælger. Når man køber den V8-læderpakke, så får man de røde ting der med. Ja, og syning og læderstole og læderret med røde staferinger i og huhaj. Det er sjovt, jeg har en Mercedes SL500 fra 96, jeg er godt lige gammel lort. Den har fuldstændig samme størrelse ret som en 770 til Scania. Sådan en typisk opgave her, det er væltede lastbiler, væltede busser, tabte trailer. Alt hvor man skal bruge så lidt plads som overhovedet muligt, for vi kan arbejde 100% på siden af lastbilen, i stedet for den traditionelle bjergningsvogn, som man arbejder bagfra. Det er fordelen. Hvad lærer man egentlig, når man skal, fordi som vi snakker om før, så synes jeg, det var lidt patetisk, at man skal have lastbilkørekort, fordi der er nogle knapper, man skal kunne, men altså, hvad er det mere, der er så forskelligt fra at køre en lastbil til en bil? Altså, hvor svært kan det være? Jeg kunne da sagtens køre den her nu. Ja. Når du kommer ind på Vesterbrogade og skal hente en ledbus på 18,5 meter, når du så skal ud fra Vesterbrogade af, så er vi på 37 et eller andet, og så har vi jo personbiler, men så har vi også cyklister i København, som absolut ikke har forståelse for, at det kan godt være, at man har forkørselsret. Ja. Men det gør nogle gange ondt at holde på sin forkørselsret, selvom jeg godt ved, at der ikke er nogen, der er interesseret i at slå nogen ihjel med vilje. Ja. Men det er bare, nogle gange kan man altså ikke se tingene. Sådan er dagens Danmark altså bare. Nothing further, your honor. Som sagt, det er en 75 tons rotatorkran. Monteret med fire spil, to 27 tons og to 15 tons spil. Den har en rækkevidde på 12 meter, og i en gradopsætning eller gradskala på 50 grader løfter den 56 tons. Det er ret meget. Ja, det er ret vildt. Altså, det er virkelig noget af et fejlblad, det her. Nu er det jo faktisk fedt at blive hentet af Falk. Men altså, så Thomas siger så, at man ikke det kan ikke tage en normale personvogn. Selvom du er rigtig rig, og din Yaris ikke kan starte, så kan den ikke tage den her. Fordi at lastbilen er for stor, og bilen er for lille og klam. Kommer der nogen cykler den vej fra? Ja. Nej. Undskyld, jeg var ikke koncentreret. Ja, der kommer ikke nogen cykler. Okay. Sådan her. Det er meget heldigt. Ej, jeg synes, det er så spændende at køre de her lastbiler her. Jeg synes simpelthen, det er det fedeste. Også fordi man sidder så højt. Nu vil jeg lige sige en ting, altså, nu har jeg har jo en Toyota Land Cruiser V8 diesel, ikke? Sådan her 4,5 liters. Den lyder fuldstændig på samme måde som den her. Blæser helt sindssygt. Ja. Hvad kører du egentlig i til hverdag selv? Vito V6. Jeg troede faktisk, du havde noget mere ophidsende. Jeg har lige haft en Mercedes ML 63 AMG. Nå, okay. Men der gik sgu ild i den. Gik der ild i den? Ja. Hvordan? Jeg skulle køre en af chaufførerne hjem, og så lige pludselig så siger han, der bliver voldsomt varmt nede ved hans ben. Nej. Så kører vi ind til siden, og da vi åbner døren, så er det ligesom om, at det, så, man ser det, at det ligesom
for ilt, så kommer der bare en kæmpe stor stikflamme ud. Hernede? Ja, og så brændte lige alle hårene på hans ben. Ej, og så, så gik der, fra det skete til vi ringede til brandvæsenet ankom, gik der 8 minutter. Der var bilen bare udbrændt, totalt. Har du lige trykket lidt for hårdt på Javertusen der? Nej. Var det en gammel en? Hvor gammel var den? En 09. Okay, det skal jeg bruge, det ikke ske. En 6,3 liter sugemotor, ikke? Ja, okay. Ja, de har det faktisk også lidt ved at springe i luften. Herinde, der har vi... kontrolpanelet til kranen og hele datastyringen til hvor med hvor meget løft og trækkraft vi har. Det får der meget. Ja. Skal man ikke være ret god for at finde ud af sådan noget her? Man skal i hvert fald tage sig ret meget sammen, når man skal bruge det. De 6 knapper her. Ja. Det er støtteben foran, støtteben bagpå, støtteben ind og ud. Ja. De blå farver. Blå, hvid og rød, grøn og gul, ja. Kan du se, det er spillene rød, gul, grøn og hvid og blå. Ej. Og skærmen her er jo så til alle indikationen af, hvor meget du laster, hvor meget du må laste, hvor meget du kan laste. Ja. Og hvis der så ikke er power nok, så kan du dreje den her nøgle her, så, overrider den, så slår den hele sikkerhedssystemet fra. Det må man ikke, så det ved jeg ikke, om du skal med. Man må ikke. Men du kan stå i en situation, hvor du bliver nødt til at gøre det, fordi at du står på den situation, at bilen er ved at komme op, og så kan du ikke ligge den ned igen, så bliver du nødt til at gøre noget. Okay. Er der meget lir på den? Ja, det er der. Det er der. Der er rigtig meget. Der er meget ekstra tilvalg. Det er for eksempel, vi har varme i skabene. Ej, hvor sindssygt. Er det så redningsvæsenet er varme? Nej. Varmeblæseren sidder deroppe og kører på motorens kølevand. Oh, ja. Så når motoren bliver varm, så blæser den varm luft herinde i, og det du har hængende, tøj og stropper, det bliver tørt. Og sådan en har vi også hængende her. Det har vi 2 i hver side. Det er mere ordentligt end mit klædeskab, det her. Der er fandme styr på det. Herinde har vi et nyt stykke værktøj, og det er et sæt, man bruger til at spænde i fronten på alle lastbiler, så man kan løfte lastbilen i fronten og derved spare vægt på sin bagaksel. Det er sådan lidt teknisk nørd. Det forstår jeg overhovedet ikke. Hvordan gør man? Det gør man ved, at man tager sådan en som den her. Ja. Nu det her, det er til en Volvo. Ja. Så skruer man den ind i fronten af lastbilen. Ah, okay. Og så kan man monterer man ud foran på den og løfter i fronten. Det er ikke noget, man køber i Biltema, det der? Det er ikke noget, man køber i Biltema, nej. Jeg synes, der er noget meget sådan, romantisk over det der med at være lastbilchauffør. At man sådan, nu er det jo, når man, jeg tænker, det når man har kone og børn, er det et problem, ikke? Men bare det der med at køre igennem verden, selv med sin lille hund og sin kaffe. Ja. Og så lige stoppe i nogle små byer og måske møde en sød dame eller et eller andet. Og så videre. Der er noget romantisk over det. Kan du ikke godt se det? Jo, det kan jeg sagtens godt se. Ja. Derfor gad jeg godt måske et andet liv ved lastbilchauffør, fordi jeg synes, der er noget meget fedt over. Man ser jo også meget, ikke? Jo. Og det er en rolig tilværelse. Man sidder højt og kigger ud. Man er ligesom at sidde i sin egen stue, bare meget bevægeligt. Sådan ser det ud foran her, og der er de 2 tykke Michelin-mænd oven på taget, og der er virkelig nogle store botthorn også, og så er der alle de her LED-lys her, og de her LED-lys bruger ikke så meget strøm, så derfor kan man godt have den kørende hele tiden. Og det er meget godt, når man skal bjerge en motorvej, at der så er lys på, og det ikke låser strøm. Så er der ting, man kan gå op af her, og det er meget vigtigt lige at forklare, at hvis du går ind i den her lastbil med sko på, så dør baby. Det sagde Thomas faktisk, man kommer han klommer ihjel. Det er derfor, der står meget tydeligt her, no shoes in my truck. Jeg kan godt se, det er nemmere med træsko. Ja, meget. Nemmere med træsko. Jeg synes, det var lidt bunderøvsagtigt med træsko, men jeg kan godt forstå, at folk går med træsko. Ikke? Det er meget nemmere. Men det er rigtigt. Det her sådan, det er til støttebenene. Støttebenene? Ja, det er fordi, at du må ikke på den anden side kunne køre støttebenene ud. Du skal være på den side, hvor du er. Det er bare ikke noget, du kan køre de støtteben. De går jo 3 meter ud, og du ikke kan se, hvad der foregår herovre. Så derfor skal du stå i den side, hvor du kører dem ud til. Men kunne de ikke have lavet det sådan, at det gik lidt hurtigere?
Det kunne de sikkert godt jo. Men det gjorde de ikke. Der er skabe i alting. Jeg kan ikke åbne den her. Er den låst? Jeg vidste jo ikke noget. Jamen det ved jeg godt. Jeg bare prøv at hive i dem alligevel. Er det 0-80 nu? Det kan vi da godt. Hvad gør du så? Går du så ned i power mode nu her, eller hvad? Eller hvad har den sådan en power mode? Ja, det tror jeg. Fordi det er jo, altså... Mange af vores seere vil jo gerne lige se... Normalt, hvis en Ferrari har 770 hk, så er den rimelig vild, ikke? Jeg ved godt, det er noget andet det her, men altså... Du må tænke på, der er mange børn, der ser med, så de vil også gerne lige vide, hvad der sker på sådan en helt ny Scania her. Hvad tror du, den er fra 0 til 80? Hvad vil du skyde på? Det ved jeg ikke. Nå. Et minut. Nej, jeg ved det sgu ikke. Den har ikke launch control, vel? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Det er sådan noget, hvor man... Ej, det tror jeg faktisk ikke, den har. Den lyder faktisk som en rigtig V8'er. Gearskiftene er hurtige. Ja. Det var 80. Ja. Ej, hvor vildt, mand. Det var sgu da inden udkørslen. Ja. Den lyder okay. Der er helt standard udstødningssystem på. Fuldstændig. Ja. Den lyder altså ret fedt. Og så er der også det der med nu, at gearkassen den er ret hurtig for sådan en her. Altså. Er den nye gearkasse her, hvor de har lavet... Det er der, jeg kan ikke huske helt præcis, hvad det er, den gør. Nej. Men den skifter. Helt vildt den hurtigt. Er blevet, ja. Og herinde, der tanker vi lastbilen. Det er der, man tanker. Ja, 500 liter diesel er der på den. Men er ikke svært at komme op, hvis du har meget korte medarbejdere? Jo. Men nu har vi sådan en her stige her i hver side. Så kan vi gå op på den. Men der er ikke noget vindstøj. Og det fatter ikke, hvordan man har en rode, der er lige så flad som et paskontrol. Men der er ingen vindstøj i den her kabine her. Nej. Det er meget, meget flot. Ja. Men det er jo gået ud fra, at Scania bare er dygtig til at lave deres biler en lille smule mere brændstoføkonomisk. Ved det der på reduce drag og så videre. Altså, det tror jeg. Skabet. Hele skabet er håndbygget i England, efter kranen er blevet monteret. Efter, hvad kan man sige, mit eget design, fordi man får tilsendt tegningerne fra ingeniøren derovre. Ja. Og så vil man godt måske have en anden vinkel på skabene, eller man vil godt have ikke nogen trin, eller hvad man nu vil. Og der vil vi så valgt den sådan her, ikke? Altså, ked af at sige til at den rykker sgu meget godt. Min kone har en Opel Corsa. Den er faktisk hurtigere end hendes Corsa, den her, kan jeg mærke. Ja, det er jo et udstødningsrør, vi har fået. Vi har fået lavet, i stedet for at det går ud ned under bilen, ja. Så har vi valgt at få lavet to, hvad kan man sige, rustfri stålskorstene. Okay. Lyder den så også lidt mere? Nej. Så det er bare lidt badass? Ja, det er kun udseendsmæssigt. Der er jo alle de her sådan, miljø- og støjkrav, og hvad vi nu kan rode os ud i. Ja, det er ikke så fedt. Nej. M1 og M2, det er højden på bilen, man kan programmere. Højden på luftaffjedringen på bilen til nogle faste punkter. 12 gear, og så har den 4 bakgear. 4 bakgear? Ja, det mener jeg. Hvorfor? Ja, det kan jeg sgu ikke huske hvorfor. Og så er den så med motorbremse og retarder. Og retarder, det er jo sådan en oliebremse på gearkassen. Men motorbremse, det er motorbremse? Ja, det er et spjæld i udstødningen, der lukker og åbner. Så siger det sådan... Brrr. Ja, det gjorde det i gamle dage. Man kan ikke høre det så meget mere. Ja. Altså, jeg vil sige, det første, man mærker, når man kører den lastbil, det er, at den er meget stille. Og så er der både luft i affjedring og sæde. Ja, bilen er fuld luftaffjedret. Hytten er luftaffjedret, og sæderne er luftaffjedret. Ja. Ja, meget, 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 meget fint. Og så er der også det der med, at det er sjældent, man kommer ud. Nu kører jeg aldrig lastbil, men man forventer ikke, at en lastbil dufter af ny bil. Den dufter af ny bil, ikke? Jo. Den her Scania her, den er faktisk så vild i lastbilkredse, at den er med på... En messe, jeg tror virkelig, der er meget ølmave dernede der. Noget, der hedder German Tow Show. Altså et tysk bjergningsshow i Kassel. Der kan man se den dernede, for det er faktisk noget af det vildeste, vi har i Europa, det der. Vi laver altid lydtest hos Gran Turismo. Nu laver vi en lydtest af en Scania. Jeg ved ikke, hvor lyder det bedst, tror du? Prøv lige først her. Må høre?
Okay, du må gerne gøre det igen. Fortæl mig, hvad er det mest nederen ved at køre lastbil? Er det sådan nogle bilister der, som ikke respekterer, der kommer altså 72.000 kilo der, som bare kører ind foran og cutter ind af? Er det det værste? Ja. Almindelige bilister har ikke forståelse for lastbiler. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Lastbiler er bare en splint i røven på alle mennesker. Men det er jo det, der får samfundet til at køre rundt. Det er jo der så rigtig mange mennesker, der ikke tænker på. Nej. Når man den ene dag efter den anden får, du ved, en fuckfinger eller ja. Dytter eller et eller andet. Oplever din chauffør tit det, at folk er aggressive overfor jer? Ikke tit. Men vi hører det. Der hvor det sker mest, hvor folk er aggressive, det er når vi holder op på motorvejen og skal fjerne et havereret køretøj eller er til færdselsuheld, så opfører sig folk så dybest talt sygt. Er det fordi de bliver provokeret, fordi de tror det er jer, der ligesom gør, at de kan komme hjem til deres fasanstej? Ja, det er jo sådan nogle gange man godt kan opfatte tingene. Det er forhåndssvagt. Ja, helt vildt. Her står min sko, og det er virkelig sjovt det her. Her står min sko, der ligger mit udstyr. Her der står der TP Bjergning. Her der er kaffemaskinen. Kan man lige drikke lidt. Jeg tror faktisk bare, det er sådan nogle tabs der. Den der. Skuffe til tøj. Køleskab. Koldt. Nå, det er køleskabet. Hvad har de dernede? Lad os lige se. Ingenting. Scania juice. Seriøst? Scania juice. Jeg har altid drømt om at prøve at ligge i en lastbil og sove. Sådan her. Ej, hvor kunne det være fedt. Bare ligge sådan her i Polen. 8 dage om ugen. Jo, jeg synes, der er noget magisk over det her. Virkelig, jeg synes, det er rigtig fedt. Der er noget ret hernede. Og en masse knapper og sådan. Jeg er stor fan. Den er virkelig blød, den her madrasse her til gengæld. Slæber I også nogle dyr op? Sådan en ko, der har sat sig fast i vandhul og sådan noget der? Vi gør ikke. Men der er dyreredning. Det er på programmet jo. Okay. Hvad er det vildeste, du nogensinde har slæbt? Eller I har fået til opgave? Det var nok en 30-tons gravmaskine, der var kørt i en sø. Så da vi kom derud, kunne vi kun se soltaget. Der måtte vi have Roskilde Brandvæsen ud med to dykker for at sætte kæder og kasteblokke i gravmaskinen, så vi kunne få den op. Okay. Og hvad hævde du den op med der? Altså, jeg hævde den op med en Unimog og en 60-tons gravmaskine som anker. Hvor vejerne var skåret 4 gange. Det ved ikke, hvad det betyder. Det betyder, at når en Unimog har et spil, der trækker med 15 tons, ja. Når du så skærer den 4 gange, så trækker du 4 gange 15 tons, cirka. Det vil sige, så trækker du så 60 tons. Ah. Okay. Det er jeg ikke så god til sådan noget der. Men ja, okay, svin, ja. Bare lige så alle er helt med. Altså, det er jo en Scania. Altså Scania, sin svenske kone, skovet er Scania, ikke også? Og så det er 770. Det er det hedder, men det er jo ikke sådan, du bestiller den vel, fordi Scania laver jo ikke, hvad hedder det nu, hejsekrog og sådan noget der, vel? Nej, så ryger den til det, der hedder, hvad hedder det? Bonnyface, det er sådan en virksomhed, der laver de her ting i England her. Og når det så er lavet, så hedder det ikke en Scania mere, men så hedder det sådan en Century 1075. Og det er den anden største i Bonnyfaces modelprogram. Det har vist noget, der hedder en 100M, som er sådan amerikansk noget, der kan løfte tog. Altså futtog. Det er der ikke brug for i Danmark, for der er ikke nogen tog, der bliver afspurgt. Men det er, jeg kan løfte og løfte alt andet. Har I ulykker? Fordi det er jo nogle tung materiale, I har med. Altså sker der ulykker? Altså med os selv? Ja, ja. Wire, der knækker og flår en mand midt over og sådan noget der. 7-9-13 har vi aldrig nogensinde haft nogen arbejdsulykke. Når en wire knækker, vi har rotationsfri wire, så når den springer, så falder den til jorden. Kan man lave sådan noget? Ja. Det koster også lidt ekstra. Nå. Lille sjov detalje, som jeg faktisk tror er rigtigt. Nu ved jeg ikke, om det er 100% rigtigt, men det synes jeg, jeg har læst et sted. Altså det her, det er jo ikke benzintanken til en Scania. Det er jo AdBlue, der kan være omkring 40 liter i. Og grunden til, at den sidder sådan her, altså AdBlue, det er fordi, at hvis man for eksempel kører til, så skal jeg passe på, hvad jeg siger. Bare sige Bulgarien for eksempel, eller Rumænien eller noget andet der. Så kan folk godt lide at stjæle lastbilens saft, altså diesel. Så den er inde bag her, der kan man ikke komme ind.
Fordi ellers sjæler folk det bare, og den har 500 liter, så det koster 18 kroner gange 500, det er meget. Jeg vil sige, jeg har aldrig kørt i en lastbil, som har fået så meget opmærksomhed som den her. Kæft, hvor folk glor meget. Ja. Ja, det er vildt, ikke? Det er også fordi, den har helt klart sådan en American vibe over sig, ikke? Den har det der helt store lysshow der, som man ser i USA. Det er meget fedt. Ja. Det kan være, man kan score damer i sådan en her. Tror du? Det tror jeg faktisk, man kan. Nej, det tror jeg. Er det ikke noget, chaufførerne oplever? Det ved jeg kræfter ikke, om de gør. Det må du lige spørge om. Det er meget mandigt, det her. Det er sindssygt mandigt. Vi har jo en kvindelig lærling. Ja, det så jeg. Ja. Ja. Victoria. Det er ret sejt. Ja. Er hun god? Ja, det er hun faktisk. Hun har jo ikke været i lære andet end næsten et års tid nu her, så... Men hun har både fået lastvognskørekort og anhængerkørekort og krancertifikater. Men hun må ikke køre den her? Rent lovgivningsmæssigt må hun gerne. Men det er mere dig, der lige stopper festen der? Ja, altså, jeg skal lige lære den at kende selv først. Ja. Hvor lang tid går der før, at de medarbejdere må prøve den her? Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg sgu ikke taget stilling til. Det. Vi har jo bestilt en ny, næsten man til. Hej det? Ja. Bare kun på fire aksler, men samme, men mindre, med lidt mindre kran, men ellers samme type. Prøv at høre, Thomas, det var virkelig, virkelig en fed tur. Ja, det er den fedeste lastbil, nogen har kørt i. Virkelig. Og hvis du gider, må du gerne sætte den samme sted igen. Ja. Og så skal vi altså lige prøve, og fordi der er nogen, der gerne lige vil se, hvordan sådan en motor ser ud. Hvis man kan, er det meget problematisk at vippe førerhuset? Ja. Er det det? Ja. Hvad sker der? Skal alt ud og skrue og sådan noget der? Ja, alt hvad der er løst. Okay, så fuck det. Så lige meget. Var det sådan, jeg finder et YouTube-klip. Det, der nok er mange, der undrer sig over, det er, hvorfor har en lastbil som den her brug for at dreje på 6 hjul? Altså alle hjul, de drejer. Det er også det der. Hvorfor ikke bare dreje her og foran her? Men det ved jeg faktisk heller ikke. Jeg tror, det er noget at gøre med, at den kan dreje skarpere. Altså, den er bedre til at dreje rundt i sving. Og det er meget godt, når man skal hente en bus, der er brændt i inden i Skindergade. Så står du og mangler en Scania 770 Centauri Miller 1075 Bonhams fejblad hejsevogn til rent udrik. Ja, der er leasing-aftalen skal lige sættes sammen. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer. Jeg ved, du skal have redningskørekort og lastbilkørekort og alt sammen på en gang. Og så passer den ikke ind så mange steder. Hvad fanden er vægtafgiften på sådan en der?